Wir beginnen. De to vigtigste ord i Nørre Sundby Bank er ja og nej. Både for dig som kunde og for mig som din rådgiver. Det nemmeste ville være at sige ja, for at jeg ville gøre dig glad. Men ikke hvis det senere viser sig, at et nej ville have været på sin plads. Det er ikke en ja-siger, du har brug for, men en professionel rådgiver, der bruger sin sunde fornuft og siger tingene, som de er. Så ved du, at det ja, du får, det er det rigtige. Vi siger ja til det meste, men ikke til alt. Og ja, vi vil gerne se dig til en snak. Kig forbi. Nørre Sundby Bank. En ordentlig bank. Så, nu kommer der en. Bare hun tager os alle sammen. Shh, kom, se lækre ud. Ej, ikke der. Det kilder ikke med. Se, hun har den gode planteske. Og gødning. Hun har også de fedeste krukker. Og hvad er det? Den er god nok. Vi skal i ægte pottemul. Ja, kom til Plantorama og sig goddag til vores planter. Lige nu har vi et stort udvalg i danske rhododendron. Frit valg, kun 49 kroner. Vi ses i Plantorama. Er din Opel mindst 4 år gammel, så har vi en årlig gave til dig. En servicepakke, som vi kalder Opel for Life. Den består af autoriseret eftersyn til særpris. Og skal vi reparere noget, får du arbejdsløn og reservedel til en fordelagtig pris. Hvis alle anbefalede reparationer udføres, så får du ovenikøbet Opel Assistance med i prisen. Lad Opel tjekke din Opel. Få en tid på dit lokale Opel-værksted. Opel. Vi er Leben Autos. Velkommen til VVS-quizzen. Kan man fyre med affaldstræ og brænde? Nemt. Du kan fyre med længder op til 50 cm i en fuldautomatisk gasogenkedel. Træet udnyttes optimalt, og lige nu er den nedsat med 1000 kroner. Et andet varmt emne er denne selvbyggerskorsten på 4,5 meter, som nu ryger 600 kroner ned i pris. Korrekt! Ja, hos VVS-eksperten får du bedre råd. Første, der rykker ud, når ulykken er sket, og de arbejder ofte under meget vanskelige forhold. Alarm 112 lige om lidt. Noget så enkelt kan smage så godt. Elsker du film? That is correct. Lej dine film og nu også spil hos Lovefilm. That's amazing. Prøv i 2 uger uden omkostninger. Gå ind på lovefilm.dk i dag. Danmarks premiere. Ny Aveo. Testet som den sikreste bil i sin klasse. Nummer 9. Nummer 23. Nummer 23. Tænk, hvis en du kender vandt. Ja, husk at spille Lotto i dag, for på lørdag er der 10 millioner i puljen til et eller andet heldigt asen. Der findes en anden.